Danmark har vi et kæmpestort problem. Det hedder klimaændringer. Og det bliver vi nødt til at gøre noget ved og anerkende. Forskerne forventer, at de næste par år, der vil klimaet ændre sig så drastisk, så det kommer til at have store konsekvenser. Ikke bare for os herhjemme i Danmark, men også over hele verden. Fra USA til Kina. Partierne på begge fløje er ikke blevet enige om en beslutning endnu for at løse dette problem. Og det er fordi, de ikke er gode nok til at arbejde sammen. Her i Socialdemokratiet, der vil vi gerne arbejde over grænserne og sammen finde en beslutning, som kan redde klimaet. I Danmark er vi en velfærdsstat. Det betyder, at vi tager os af hinanden. Om man er rig eller fattig, ung eller gammel. Men der er en person, vi har glemt at tage os af, og det er moder natur. Hende har vi glemt, og det bliver vi nødt til at gøre noget ved. Fordi hvis vores børn og børnebørn skal have de samme muligheder, som vi har haft, så bliver vi nødt til at give dem en stabil og sikker fremtid. En af de ting, vi kan være mest stolte af her i Danmark, det er vores gode omstilling til grøn energi. Her i Danmark har vi over 2.000 vindmøller. Og Venstre, som sidder i regeringen, vil gerne afskaffe nogle af dem for at kunne have flere penge til andre ting. Jeg siger, at der er ingen pris på sikkerhed. Så vi kan se på denne smukke tegning, så grunden til, at Venstre siger, at de gerne vil afskaffe det, det er fordi, at vindmøllerne åbenbart ligger alt for tæt på stranden, så det ødelægger udsigten. Men faktisk, så vil disse vindmøller så helt op til 200 meter langt væk fra stranden, så det kommer ikke til at ødelægge vores danskers gode udsigt. I processen vil det også komme til at afskaffe over 6.000 jobs. 6.000 jobs over 4 år. 6.000 danskere kommer til at miste deres arbejde over 4 år, hvis Venstres forslag kommer igennem. Unge mand, du skal da ikke stå der for en brandlag. Skal jeg ikke? Nej, det skal du da ikke. Det skal være vores smukke natur, så der kommer til at være mindre planter til at absorbere alt det CO2, som vi kræver. Ja. Jeg håber, du har lært den lærestreg. Det har jeg. Projekter som PSO-afgiften skal kunne give penge til at gøre miljørigtige projekter, men den vil Venstre gerne afskaffe. Så med andre ord, så vil de gerne have en mørkere fremtid frem for en grønnere fremtid. Som mange af jer nok ved, så har vi jo det her klimaproblem i Danmark. Og der er nok mange af jer, der har hørt begreber som klimaændringer eller global opvarmning, men er ikke helt sikre på, hvad det egentlig indebærer. Jeg vil forklare jer lige kort i træk, så I lige er helt sikre på, hvad det betyder. Det handler om, at her på jorden, der har vi jo noget, der hedder en strålingsbalance. Og det handler om, at solen den indstråler stråling, selvfølgelig som I nok ved, solstråler ned på jorden, men jorden den laver faktisk også stråler. Det kaldes langbølgestråler. Og balancen mellem disse to kalder vi så strålingsbalance. Og det er sådan, at når jorden reflekterer alle disse stråle, så kommer de op i atmosfæren og bliver reflekteret tilbage på jorden. Og det er sådan, at jorden holder på varmen. Det er jo solen. Men jo flere og flere CO2, der kommer op i atmosfæren, så holder den mere på varmen, fordi den reflekterer mere. Det vil altså sige, at det bliver varmere på jorden. Og det har konsekvenser med gletsjerne smelter og at havstanden stiger. Noget af det, vi kan gøre ved det her problem, det er selvfølgelig bæredygtig energi. Bæredygtig energi handler om, at vi skal have en energi, som stadig kan blive ved med at køre, selv når vi løber tør for det. Og vindenergi, vandenergi og solenergi løber vi aldrig tør for. Sådan noget som olie, naturgas kan vi løbe tør for på et tidspunkt. Det er noget af det bæredygtige energi, vi er bedst til her i Danmark, det er vindenergi. Og det her, som jeg nok ved, så har vi rigtig mange vindmøller i Danmark. Vi har faktisk over 4.000 vindmøller, og det udgør sådan cirka 20% af al den energi, vi får. Og den måde en vindmølle fungerer på, det er selvfølgelig, at når vinden den blæser ind i den vindmølle, så sidder der en magnet inde i, og så jo mere det slår rundt, jo mere energi bliver det så lavet. Vi skal arbejde sammen for at løse det her klimaproblem, men jeg kan ikke gøre det alene. Jeg har brug for jeres hjælp til at gøre det. Det jeg gerne vil, det er selvfølgelig at skabe en lysere fremtid for vores børn og børnebørn, så de kan få de samme muligheder, som vi har haft. Jeg vil gerne have, at deres fremtid er en grønnere fremtid, frem for en mørkere fremtid. Det I kan gøre, det er selvfølgelig at tage ud til valget, støtte Socialdemokratiet, fordi vi vil gøre alt for at give jer en bedre fremtid for både jer selv, med jobs, grøn energi, men også for jeres børn. Og ellers skal I bare tage ud og selv lave nogle aktiviteter, det hjælper miljøet. Alt hjælpen tæller.